Vi er på besøg hos Stall Rask, som står over for en stor opgave, når Papman skal starte i Mindhammer Copenhagen Cup 2020. Det er givetvis den største opgave, Jeppe står over for, ikke mindst som kusk, men også som træner, når parret stiller til start. Vi er taget på besøg for at få en snak om Papman, hvad forventningerne er og hvad den her oplevelse kan bringe med sig. Selvfølgelig var der jo lidt forventninger, når man får sådan en hest, der har vist, at den godt kan løbe, men det er også en hest, man gerne vil modtage, så vi så selvfølgelig frem med spænding til at opnå med så god en hest. Første start for os var han jo ude på sprint og bagspor, sådan kan jeg huske, og det var jo ikke sådan lige noget, jeg troede, der måske lå lige til højrebenet for ham, men vi havde haft ham i så pas længe der, jeg synes, at det var tid, vi så prøve at skulle ham ud. Han er nem at have med at gøre. En meget klog hengst. Han ved, når nu at der skal arbejdes, så er han seriøs, og man kan tydeligt se på ham, at når vi gør klar til løb, så er han dybt koncentreret. Så han er en fantastisk hest at arbejde med, både til løb og i hverdagen. Efter første start, han gjorde for os, vidste vi jo, at vi var på rette vej i hvert fald, og tog et par... Man kan jo ikke sige let opgaver, men så let de nu er i hans, vi kunne finde i hans klasse, og synes efter en 3-4 starter, det var ved at være moden til, at vi prøvede at søge imod lidt større opgaver i Sverige, og det viste han heldigvis også, at han var klar til. Jamen, han hedder Papman, fordi at hans ejer, oprindelige ejer og opdrætter, ligger tagpap. Så sønnen, synes, at han skulle opkaldes efter ham. Så det er jo et lidt sjovt navn at have. Her kommer dansk i form af två Papman. Hvad betyder det for dig at vinde en V75-sejr som træner og ikke mindst som kusk? Jamen, det er jo klart, det var det største, jeg havde prøvet at være med på en stor dag i Sverige. Og at vi så får lov til at vinde på en V75, det er det, vi alle sammen drømmer om. Det fantastiske ved ham, det er jo, at man kan se, at han gør... Altså, han kæmper alt det, han kan hver evig eneste gang. Han har gjort én start efter et skadesophold, Jeppe. Hvad har der været sket med Papman? Jamen, i forbindelse med V75-finalen på Åby der midt i august, tog han lige et halvt galoptrin med på opløbet, og der kom utrolig meget vand under løbstanden den dag, og lå meget vand fra banen, og der var ikke helt enkelt et hul i banen, som man lige trådte i. Ikke noget vildt, jo, men i de farter, der skal der ikke så meget til nogle gange lige, og de får et lille vrede der. Og umiddelbart efter var der ikke noget at mærke på ham. Kæmpede videre og fortsatte i trav også, og det siger jo bare noget om, hvad hovedet han har. Men umiddelbart er det ikke noget, vi skal være bange for, at der kan komme tilbage igen. Som sagt, det er ikke nogen senekæde, der kan springe op igen. Min egen fornemmelse, når vi træner med også dyrlægens anvisning, at det var ikke noget, vi som den måde skulle frygte. Han har gjort én start efter sin skadespause og vandt. Jeppe, er det her den optimale opladning frem mod Copenhagen Cup? Nu har det jo været, som det har været med situationen og sådan, og så har vi kun kunne få den ene starter. Og så bød muligheden så lige pludselig for, at vi kunne være med i det helt store løb. Vinder trods en lang skadespause, er den bare bedst. 7 af Papman vinder. Selvfølgelig er han rigtig godt forberedt, og så har vi heller ikke sagt ja. Det, der taler lidt vores vej også, det er vel, at de andre heller ikke har kunnet starte på, som de har ønsket, i hvert fald flere af dem. Så jeg føler, at vi kommer med en hest, der er så godt forberedt, nu kan være. Hvad betyder det for dig at kunne stille til start i Copenhagen Cup? Det er stort. Det er der ingen tvivl om. Det er jo det, man går og drømmer om. Har jeg prøvet at vinde det med Wishing Stone som staldmand, og det er klart, der havde man det altid, eller så man det frem til, at man forhåbentlig selv kunne både træne og køre, og i hvert fald bare det at være med. Det er jo det største internetsløb, vi har hjemme, så det er jo stort at repræsentere sit land. Netop Wishing Stone vandt Copenhagen Cup i 2012. Jeppe, hvad husker du fra den dag? Her kommer Wishing Stone, og et Wishing Stone kommer sejlende! Det var en utrolig speciel hest. Ikke ret stor, men havde frygteligt temperament, men en fantastisk hoved samtidig med sig. Det var en hest, jeg fik lov til at stort set at træne på egen hånd, så det er en dag, man husker tilbage på som noget stort. Er det stressende at være til start i et sådan løb? Selvfølgelig er det lidt mere fokus på det hele, lidt mere at gå på, men det er jo også det, vi gerne vil, og det hænger jo sammen med de store løb, så jeg vil ikke sige, at det er stressende på nogen måde. Det er jo bare sådan, som det skal være, og som vi gerne vil være med til. Hvad tænkte du, da du fik at vide, at han var blevet inviteret til Copenhagen Cup? Jamen, jeg er da utrolig stolt, både af ham og Jeppe, at de skal repræsentere Danmark. Men det er jo også en stor mundfuld, men jeg håber, at de er klar til det. Hvordan er det gået, hvis det er gået godt, Jeppe? Jamen, vi ved jo godt, at vi ikke
lige ligger til at skal løbe mellem de tre første. Men kan vi få en præmie, og han viser, at han ikke falder igennem, så er målet noget for os. Jeg ved, at de kæmper, hvad de kan, men jeg håber da, at han kan få lidt penge med hjem, og at vi har kunne vise, at Papman han hører til blandt de bedste herhjemme.